3, 2, 1, kør. Katten efter musen er en sjov styrkeleg. Konkurrenceelementet får de to gymnaster til at glemme, at de både træner overkrop, ben, koordination og ikke mindst kondition. Det kan være en god station, som gymnasterne selv kan lave på vejen hjem fra en springbane. Ja, vi skal have to nye. Legen kan udvikles i mange retninger, alt efter opstillingen. Du kan også stimulere sanserne ved at bygge banen i skum og give bind for øjnene. Ja, det er godt. To piger. Ja, to her. Kom. Her og her.